nabolag, ligesom vi gør, eller bor han inde i byen, i en stor by? Eller bor han ude på landet? Han bor i gården. I gården? Ja, nej, i gården. Han bor derhjemme. Han bor derhjemme. Er det en bondegård, han bor på? Ja, men bondegården er derude. Han bor ved siden af en bondegård? Ja. Tæt på en bondegård? Ja. Okay. Men hans hus er lidt hvidt, men han har hvide trapper, men hans værelse er op ovenpå. Hans værelse er op ovenpå. Ja. Så jeg vil gerne have et værelse ovenpå. Op ovenpå vil jeg gerne have et værelse ovenpå. Det vil jeg gerne. Ej, far. Fordi jeg kan godt lide et værelse der er ovenpå. Men ved du hvad? Mor tænkte på at bygge sådan en sovehæld. Har du set Christines seng? Den der er helt op under taget. Nej, ja. Har du set den seng? Ja. Kunne du godt tænke dig at have sådan en seng, hvor man skal kravle op? Ja. Så kunne du have alt det gulv, du har inde på dit værelse, det kunne du lege på, fordi så var din seng op under loftet. Det er ikke sagt? Men jeg vil også have et loft med trapper, faktisk. Ja, der skal være trapper, så du kan komme op og ned, ikke? Det er ikke trapper. Jeg har nogle bare op. Hvis man ikke har trapper, Så kan man godt hoppe op, ikke også? så er det ligesom en ninja. Ja.